Jeg er lidt spændt. Jeg tror, det bliver mega fedt. Jeg glæder mig mega meget. Vi er skide glade for, at I er her. Jeg har aldrig set noget så sindssygt som det her. Tur i 600 mennesker, der skal igennem møllen i dag. Hvilket gør det til måske den største audition, der nogensinde har været. 1, 2, 3 og 4. Helt dreje rundt. Altså, jeg er sindssygt glad. Det er min første audition. Jeg skal bare give den gas. Dans betyder alt for mig.